Hvad fanden er det der for noget med, at I skal på kanotur? Ja. Vi tager afsted på mandag. Ja da, vi skal ud i naturen. Kom, der kommer også to. Kano? Ja. I kano? Fordi hver eneste gang, jeg fucking rejser, så skal I med, og jeg får ikke lavet en skid, jeg kan ikke hygge mig, jeg kan ikke med nogle piger. Så siger jeg, hvad med kano? Gider du det, Iben? Nej, det gider du ikke. Godt, det vi tager. Kraftedende. Ja. Altså alle mine ferier for nu, det starter med, at jeg starter en kano. Et eller andet sted. Ja, ned i en kano, og så Pattaya.